Goddag, og velkommen folkens til et nyhedsbrev. Der har jo været sommerferie og sådan nogle ting, men der er faktisk sket en hel del ting her hen over sommeren. Og noget af det vil jeg rigtig gerne lige vise jer. Det første, jeg lige vil slå et slag for, det er, at vi er endt op med at have en hel bunke af dem her, og derfor har vi valgt at sætte dem her lidt ned. Det her er altså et af de mest solgte produkter, vi har fra Whiting overhovedet. Det er Whiting Variety Pack. Det som det her er en kæmpe, kæmpe stor pose, fyldt med alt muligt forskelligt. Og nu åbner jeg lige en her. Det kan man så ikke uden, at den går i stykker, men det må være sådan, det er. For jeg vil gerne vise jer, hvordan det ledes. Kæmpe, kæmpe stor pakke, fyldt med alt muligt forskelligt. Og man kan aldrig helt vide, hvad det er, man får. Men det, man får i sådan en pakke her, er faktisk, som I kan se, utroligt, utroligt meget fjer af whiting-kvalitet til det nærmeste ingen penge. Hå, der er sgu da også noget spæg her i. Sygt nok. Der er noget oliven spæg i den her også. Men som I kan se, så hele den pakke her er fyldt med alt muligt. Der er noget mere okay, det er den er virkelig fed, den her. Prøv at se, hvor fed de her er, Stefan. Det gør, vi skal ud af penge. Den gemmer vi lige lidt. Det, som er med de her, det er, at kvaliteten på de enkelte fjer er selvfølgelig fuldstændig, fuldstændig fænomenal og fantastisk. Der er alt muligt forskelligt blandet i her, men man ved aldrig, hvad man får. Sådan en pakke er sat ned fra 299 til 249. Jeg kender folk, som har købt ganske mange af gangen af dem her, fordi der er virkelig, virkelig, virkelig meget fjer. Og det, man kan sige, det er typisk, hvis man køber en bunke af de her, der er så noget, man ikke så godt kan lide, så kan man den tage ned i sin lokale forening og bytte noget af det. Eller også så kan man faktisk sætte det til salg på 1-2-3 nu, og så holde pengene hjemme og få købt sig noget andet. Whiting Variety Pack. Sat ned nu for første gang nogensinde, og sikkert også sidste gang nogensinde til 249 fra 299. Fantastisk, fantastisk måde at få sig en bunke vidunderligt gode fjer på til en skarp, skarp pris. Og der er altså virkelig, virkelig mange fjer. Altså prøv at se, hvor mange fjer der er i her. Det er helt crazy. Det er helt crazy. Jeg er slet ikke færdig med at pakke ned i nu. Jo, der skal jeg til at sortere det og lægge i pose her om lidt. Nu kan vi komme til at åbne den. Sådan er det jo. Nå, det var den første ting. Den næste ting er også en nyhed, som jeg har glædet mig til at vise jer, som jeg sådan set har snedet mig rundt en lille smule med indtil videre. Det er den her. Lumis' nye IMX Pro 2 i den salvandsudgave, den findes i. Det her er en stang, jeg har ventet nærmest mere end et helt år på at skulle komme. Den virker virkelig, virkelig sprød. Jeg har været ude at kaste med 6'eren her. Den er hurtig. Den er let. Den er lækker. Den er monteret fuldstændig perfekt med store skydeøjer. Den har slangering hele vejen. Den er enormt flot sådan monteret, lavet med de rigtige øjer og sådan nogle ting. Har en virkelig, virkelig fin finish, en god kvalitet kork og en lækker hjulholder. Det her er en fuldblods Lumis saltvandsstang. Men den koster betydeligt anderledes end de fleste andre sådan nogle her. Man kan sige, at mange af de andre firmaer har også lavet sådan nogle, hvad skal man sige, det de kalder mellemprissegment, hvad det hedder, saltvandsstænger. Der findes for eksempel en Scott Wave til 6.000. Men den her, den ligger altså på en pris, der hedder 4.499. Det er ed og mame meget amerikanerstang, man får til den pris. Jeg er dybt, dybt imponeret af den her. Og jeg skal faktisk ud og fiske med den en hel masse i løbet af det næste stykke tid. Jeg regner med at bruge en del af det her kommende efterår på at få testet den her i bund. Jeg har kastet den på græs. Den er hurtig, den er let, den er sprød, den er lækker. Koster 44,99. Meget, meget stang, man får for pengene her. Det er bare nødt til at sige. Godt! Derudover så har vi en anden whiting-produkt, vi har sat ned. Det er spæg-hane-sadlerne. Dem har vi nogle stykker af tilbage. Det går godt nok ret hurtigt med dem lige i øjeblikket. Jeg har larmet lidt for dem selv på min egen Facebook og sådan nogle ting. Det man får her er rigtig, rigtig meget fjer til en skarp pris. Vi har sat dem ned til, jeg ved, at det var 3,49. Og her er altså virkelig, virkelig mange spagfjer og spagfibre. Det som er, at det er lidt sværere at få en decideret, sådan et decideret hackle ud af den her. Men man kan gøre meget med at putte et par af de her fjer i en dubbingløkke for eksempel, eller noget af den stil. Og det her, det er det sidste, der er tilbage at få, hvis man gerne vil have, hvad skal man sige, den der helt unikke gang i vandet. Det der svæv i vandet, som den oprindelige pattegris har, man er løbet tør. Så det her, altså den sidste chance overhovedet. Vi har nogle stykker tilbage i Salmon Pink af de her spagsadler. Og nu til 349, så dem forventer jeg kommer til at gå relativt hurtigt. Ind forbi Nordic Anglers og få lagt sådan en i kurven, hvis du mangler noget spæg.
Som sagt, der er mange, mange fjer på den her, til rigtig, rigtig mange ting. Og det, som også de her vil kunne bruges til, som jeg har brugt lidt både mine spænakker, men også alt muligt andet, så de allerstørste, de fjer, der sidder hernede, er fuldstændig eventyrligt fede at putte i nogle gedefluer blandt andet, eller i nogle store streamer, eller hvad det hedder, baitfishfluer. Derudover, så har Frodin lanceret i samarbejde med Peter, hedder ikke Peter Birk Christensen? Han har designet, og Frodin har fået lavet nogle skumbiler, som er virkelig, virkelig lækre. De her, de har selvfølgelig fået øjet under neden. De har de rigtige gummiben, de har en meget højt flydende skum, så er de lavet på rør, og det tiltaler mig faktisk ret meget. Og så er der en lille enkel krog, en lille spids enkel krog med i. Dem har jeg været ude at fiske med. Jeg har også fået en enkelt øje på dem. Jeg har ikke fået fisket så meget den her sommer, som jeg godt gad. Christoffer har også fanget nogle fisk på dem her. De her, de kører. De er virkelig, virkelig fede. De er virkelig, virkelig lækkert lavet. Kommer i nogle mega, mega sprøde farver. Og er nu også tilgængelig i to størrelser. Der er en 2 mm og en 4 mm. Derudover så har de også lavet en wakerflue, som sådan set er sådan en slags bomberagtig ting her med skum hen over ryggen, som jeg tænker kunne være rigtig spændende at prøve. Jeg har ikke fået fisket så meget med den her, men den her er også måske primært designet til Norge, men jeg er 100% sikker på, at den her den også kommer til virkelig at fiske godt, i særdeleshed i fjorden. Og der har vi tænkt os at prøve den senere på ugen, eller måske engang i næste uge. I hvert fald på et eller andet tidspunkt efter den her video optaget. Den sidste ting i dag er noget, jeg har snakket en lille smule om, men som jeg lige synes, jeg vil nævne igen, det er, at Narm også har lavet en saltvandstang. Den hedder Ren Plus. Har solgt et par stykker af dem allerede, og det kan jeg sådan set godt forstå, for den er super, super sprød. Det her, den her findes i selvfølgelig en række forskellige klasser, men i særdeleshed den, som jeg har lagt mærke til, det er den her. Det her, det er faktisk min egen. Det her, det er renen i 9-fods 5. Og det er altså en fuldblods saltvandstang, monteret perfekt til saltvand i klasse 5. Og den er der ikke, det kan man ikke få ret mange andre steder. Så den her havde jeg glædet mig meget til. Nu er jeg ude i fisk med den, og den lever fuldstændig op til forventningerne. Den er let, den er flot, den er sprød, og den er rigtig, rigtig, rigtig hurtig. Det er en stang til sådan lige på den anden side 7.000 kroner, så det er jo ikke den billigste stang i verden. Men i klasse 5 til kysten har jeg ikke prøvet noget, der er federe end den her i rigtig, rigtig, rigtig mange år. Det her er altså den perfekte fuldblods femmer til kysten. Den har Narm lavet. Den er klar parat til start, og den har vi på lager inde på Nordic Anglers. Som I kan se, så har de også gjort rigtig meget ud af at montere de rigtige løsdele og sådan nogle ting. Den har de samme skydeøjer, som Scott Sectoren for eksempel har. Der er ikke sparet på noget i produktionen af den her, og det er de sluppet virkelig, virkelig, virkelig godt fra. Femmeren er eventyrligt fed. Sekseren er rigtig, rigtig god. Det er syveren også sådan set. Men den, der virkelig har fanget min opmærksomhed, det er femmeren. Fordi det er en fuldblod saltvandstang i klasse 5. Og det kommer der ikke fra ret mange andre firmaer. Den eneste anden, jeg lige kan komme i tanke om, det er TFO, der har en Axiom 2X. Men nu findes der en high-end stang også. Perfekt til det danske kystfiskeri i klasse 5. Og den gør det godt. Jeg tror, det var det. Det var sådan en fem ting eller noget af den stil. Jeg vil vise jer lidt nyheder og lidt spændende ting og sager. Alle de her ting kan du selvfølgelig finde inde på Nordic Anglers. Så smut dagen forbi og kig. Det vil betyde meget for os. Hvis der er noget af det her, du synes er interessant, så er det jo bare, vi har det på lager. Skynd dagen forbi og få købt noget inden din nabo. Og så har vi også en anden video ude, som jeg har lavet sammen med Stefan, som hedder Top 10 tips og tricks til laksefiskeri. Den kan du finde her på kanalen også, så når du er færdig med at se den her, hvis du ikke har set den der Top 10 tips og tricks til laksefiskeri, så vil både mig og Stefan da anbefale, at du gør det, fordi den har vi lagt noget kærlighed og noget glæde og nogle timer i. Smut forbi og se den også. Tak fordi du kiggede med. Husk at abonnere. Jeg håber, vi ses ude i vandet ellers. Nu er vi til at fiske snart. Knæk og bræk.